Hej, jeg er hoppet i Pelotonis Elite Barrier Vest, en 100% vindafvisende vest, men også rigtig god vandsæt. Den har en rigtig god pasform, har et elastik her for neden, men vi kan spænde ind, så den sidder ekstra tight til at holde op tæt her. Bag på ryggen er der en god, stor ventilation og en stor lomme også, hvor der kan være, hvor man kan have gel og mobil, nøgle osv. Den findes i to farver. Typen den grønne jeg på her, og en sort model. Men en rigtig lækker, let vest for Pelotonis Elite-serie.